Hej og velkommen til Kvindemagasin. I dag skal vi snakke om hypnoterapi. Det kan godt være, at vi ikke hører ret meget om hypnoterapi, og mest det fysioterapi, man går hen til, når man har smerter forskellige steder i kroppen. Men en gang imellem er det også rart, hvis man har nogle problemer i sjælen, eller følelsesmæssigt, eller mentalt, så henvender man sig til en hypnoterapeut. Velkommen til dig, Linda. Tak. Du er færdig uddannet som hypnoterapeut og arbejder i din klinik i Centrum. Ja, lige præcis. Hvad er hypnoterapi, kan man sige, hvis du kan starte med at sige, hvornår henvender man sig til dig som kunde? Jamen, henvender sig til mig på samme måde, som hvis man går til psykolog eller til en terapeut. Forskellen på hypnoterapi og almindelig terapi er, at hypnoterapi foregår under hypnose. Ja. Hypnose, det er en tilstand, du kommer i ved hjælp af det, jeg siger til dig. Så man kan se det, at vores sind er bygget op, at 10% af vores sind er den bevidste del af sindet. Ja. Det er den del af sindet, du bruger til at analysere, forstå og forklare ting. Ja, bevidst. Det er den bevidste del, lige præcis. Så er der de 90% af vores sind, som er den underbevidste, ubevidste del af sindet. Og det her der tit ligger lavet af alle de følelser og fornemmelser. Det er ret meget. Det er rigtig meget. Og det er den del af sindet, man kommer i kontakt med, når man er i hypnose. Hvad skal man kunne som hypnoterapeut? Hvad kan du? Jamen, hvad jeg kan hjælpe folk af med, ja. Eller? Jamen, stort set det meste. Ja. Som sidder i rent psykisk, følelsesmæssigt. Det man ikke selv er klar over? Ja, tit det folk kommer... Eller? Ja, lige præcis. Jeg har mange folk, der kommer ind med angst eller uro, eller er bange, eller bare triste. Ja. Og tit så har de jo siddet og talt med mange om det, og talt sig igennem tingene, men følelsen er der stadigvæk. De er stadigvæk triste, eller de er stadigvæk bange. Ja. Og så kan man gå ind med selve følelsen og gå ind og finde årsagen. Og så kender de ikke årsagen? De kender ikke årsagen. Og det er tit noget meget, meget banalt, som ligger helt tilbage i barndommen, som de ikke kan huske. Hvad har du lavet, inden du startede som hypnoterapeut? Eller tog uddannelsen som hypnoterapeut? Hvad havde du lavet før? Jamen, jeg lavede flere ting, men helt oprindeligt er jeg uddannet pædagog. Ja. Tilbage i 2002. Ja. Jeg arbejdede inden for psykiatrien i 8 år. Både som pædagog og som leder og organisator inden for, organisation. Men jeg tænker på, fra pædagog til hypnoterapeut, det er jo ikke sådan en speciel sammenhæng, eller er det? Hvad var det ikke årsagen til, at du hoppede fra pædagoguddannelse til terapeut, eller hypnoterapeut? Jeg tror, forskellen var, at jeg var inden for psykiatrien i mange, mange år, og det jeg erfarede var, at de folk, vi arbejdede med, var de beboere eller brugere, jeg havde inde i de der 8 år, som jeg var i det her opholdssted. De blev ikke raske. Selvom de fik behandling? Selvom de fik behandling. Og jeg tænkte, det kan ikke passe. Jeg tror på, og det er også den måde, jeg møder mine klienter på. Jeg tror på, at vi alle sammen er skabt til at få et godt liv. Ja. Lige meget, hvad vi har med os i bagagen. Eller fortjener at få et godt liv, kan man sige. Ja, men også har evnerne til det. Lige meget, hvad vi har været igennem. Og det er lidt den tro, som jeg fik mere og mere frem, og som jeg arbejder med. Men der er enormt svært inden for systemet. Ja. Fordi vi jo tror på inden for systemet, at der er nogen, der er kronisk syge. Var det behandlingen, der ikke var godt nok? Jamen, da jeg var i det, synes jeg jo, det er det allerbedste, jeg overhovedet kunne gøre for de her mennesker. Uden tvivl. Ja. Men det undrede mig, tror jeg, at man kan være inde i behandling i så mange år, uden at blive raske. Okay. Ja. Hvor var det aldersmæssigt, dem du havde noget med at gøre? Var det ældre mennesker? Ja, eller? De var mellem 18 og 30, målgruppen. Så de skulle jo have haft håb for et helt langt fremtid. Ja. Og hvad skete der så? Jamen, så gik jeg i gang med på et tidspunkt, det var jeg kan ikke huske, hvilket årstal det var i, men så begyndte jeg at tur til USA. Ja. Og startede inden for et program omkring, eller en metode, der hedder The Work. En kvinde, der hedder Byron Katie. Jeg begyndte at arbejde med mine egne overbevisninger, mine egne fastlåste mønstre. Havde du hørt om det? Ja, jeg læste flere af hendes bøger. Ja, okay. Inden. Og der begyndte jeg selv at opdage, hvordan jeg kan ændre min egen baggrund. Jeg kan ikke ændre min baggrund, men jeg kan ændre min fortolkning af, hvordan jeg har set på min egen baggrund, eller hvad jeg har været igennem. Og hele den udvikling gjorde, at det blev svært og svært for mig at være inden for psykiatrien og arbejde med mennesker på den måde. Og så blev jeg uddannet som hypnoterapeut for 2,5 år siden.
Det vil sige, rejsen til USA, var det, der ændrede, retning for dit arbejdsliv? Ja, i den grad. Generelt. Ja. Og mit syn på mennesker. Dit syn på mennesker. Ja. Er det generelt, eller er det, når de skal behandles? Det er generelt. Det er generelt. Det er måden, jeg ser mine børn på, og ja. familie og alt. Ja. Og du blev færdig uddannet som hypnoterapeut for 2,5 år siden? Ja, sådan knap 2,5 år siden. Og så startede du som selvstændig? Jeg var faktisk selvstændig et år før. Ja. Men jeg havde ikke fået så godt gang i min virksomhed på det tidspunkt. Ja. Men da jeg gik ud som hypnoterapeut selvstændig for 2 år siden, jamen så gik der faktisk ikke så mange måneder, før jeg levede af den. Så det er det, jeg laver udelukkende. I dag? Den dag i dag. Ja. Hvad gør det ved dine kunder? Lad os nu sige, at jeg ringer til dig som klient, som kunde, som har brug for hjælp. Og så kommer jeg til dig, til din klinik, og så sidder. Og hvordan starter du? Så hvad gør du? Jamen, så starter jeg med at spørge, hvad er problemet? Hvad er det problem, ja. Og så tit tror folk, at det er noget andet, de kommer med. Tit kommer folk jo med, at de bare mærker det angst, eller de mærker det er tristhed, eller utilfredshed. Det gør, at jeg stiller nogle spørgsmål og finder ud af, hvad er det for en følelse, der ligger inde bag det hele. Ja. Hvis jeg nu for eksempel er angst, så oplever de jo de angst eller bange i måske i sociale sammenhænge, eller når de er ude i store pladser, eller hvad det nu er. Det er meget godt, at jeg går ind og får defineret den her fornemmelse, de har i det, de mærker angsten. Det kan være hjertebanken, det kan være svedige hænder, eller... Det er start på, at de bliver opmærksomme på, at det er så en fysisk forandring. Får de hovedpine, eller hvad skal man sige, sveder de for meget, eller kan de ikke koncentrere sig? Det må være et eller andet fysisk årsag til, at de bliver opmærksomme på. Eller? Ja, lige præcis. Ja, og så begynder de og så er det jo den historie om, at et mønster i, at hver gang jeg er i sociale sammenhæng, så får jeg den her fornemmelse. Ja. Og i det, de er opmærksomme på det, så forstærker de den faktisk fra dag til dag. Fordi at, nu skal jeg derhen, og så mærker de symptomer igen. Ja. Så kan de komme til mig og gerne vil blive fri for den her tilstand, som de er i. Og mange har jo forsøgt alle mulige strategier, inden de kommer til mig, for at kunne leve med den her tilstand. Ja. Har du oplevet, at kvinder søger hjælp lidt senere? Senere end mænd? Ja, fordi man tror, at det skal nok gå, og jeg skal nok klare det, og man har travlt med andre daglige ting, og børn og arbejde. Men på et tidspunkt, så finder man ud af, nu har jeg det rigtig dårligt. Ja. Hvad er din oplevelse? Nej, jeg synes egentlig tit, for det første har jeg flest kvinder, der kommer, og jeg oplever tit, at kvinder har prøvet rigtig, rigtig meget, inden de kommer. Andre metoder? Behandlingsmetoder, ja. Og når mænd kommer, så er det tit det første, de prøver. Okay. Ja, og de går bare ind, og de får løst deres problemer, og så er de ude i deres liv igen. Ja. Flest af dine kunder er de kvinder? Ja. Altså aldersmæssigt, hvor ligger de hen? Jamen, de ligger nok 35 til 50. Hvad er årsag? At de kommer så sent, eller hvad? Altså, der rammer lige det her aldersgruppe? Jeg tror, det er fordi, at på det tidspunkt, så har de fået de børn, de skal have, og børnene er blevet lidt større, og de har fået det, altså, de har det job, de skal have. Og det er også på arbejdsmarkedet? På arbejdsmarkedet, så lige så opdager de, at der er et eller andet galt, at der mangler noget i deres liv, eller de ikke er glade, eller de ikke er tilfredse. Så er det tiden til at gøre noget ved det. Det er min erfaring. Vi starter med at stille spørgsmål, og så begynder kunderne at svare. Ja. Og hvad finder du så ud af, afhængig af det, de svarer til dig? Det er sådan, altså i det første stykke tid, hvor vi snakker, det jeg opdager, at de kommer med en tilstand, som de gerne vil fri for, men de har viklet den her tilstand ind i en masse historier. At jeg har det her, fordi at min far han gjorde sådan og sådan, da jeg var barn, eller det var fordi sådan og sådan og sådan og sådan. Så hele den historie, de har omkring den tilstand, den hjælper jeg dem til at blive viklet ud af, for det er ikke sikkert, det hænger sammen på den måde. Nej. Men de tror, det hænger sammen på den måde, fordi det har de undersøgt og tænkt og snakket. Eller har troet måske i lang tid, ja. Og så når vi har viklet det ud af det, hvor jeg sådan kan sige, at det her, du gerne vil være fri for, at det du godt kunne tænke dig, der ikke var der længere, den her tilstand, hvad det nu er. Det er det, de siger ja til. Okay, hvordan vil du så gerne have det i stedet for, når du går herfra? Så fortæl dem, hvordan de gerne vil have det. Det er tit sådan noget med, at jeg gerne føler mig god nok, som jeg er. Jeg gerne føler mig i ro. Det vil sige, at de kommer selv med nogen løsning, eller hvordan de gerne vil have det? Hvordan de gerne vil have det, ja.
Da vi holdt møde, så snakkede du om den kerne, som du skal nå. Den mentale kerne hos dine klient. Hvor længe tager det, at du når dertil? Lad os nu sige, når du starter med det stille spørgsmål, er det 5 minutter, er det 10 minutter, inden du når på det punkt, hvor du kan starte din behandling? Hvor længe tager det? Det tager cirka en halv time, før vi sådan er helt inde omkring selve kernen, og i hvilke situationer den her problematik, den er værst for den, eller hvor den forstyrrer hende, og hvordan den gerne vil have det. Det tager cirka en halv time, før at gå i gang med selve hypnoterapien. Ligger man så på en madras eller på en seng? Skal man så være i læggestilling, det er det, jeg mener? Jeg har sådan en stol, som kan lægge tilbage, til de kommer ned og lægger ned. Det er på den stilling, man skal ligge, og så stille? Så tæt på, og så lukke øjnene. Ja, og så skal man bare svare på dine spørgsmål. Ja, når de ligger så ned og lukker øjnene. Ja, så er der stille nogle spørgsmål undervejs, men det meste af tiden er det mig, der snakker. For jeg guider dem ned i en tilstand, hvor de er helt i ro. Hvor langt tilbage kan du gå? Ja, det er til foster. Jeg har flere, der har været tilbage i mors mave, eller tilbage på bordet, hvor de lige er født. Altså hvor de ligger med, hvor der er læger omkring dem. Kan man virkelig gå så langt tilbage? Det er fordi, du bruger ikke hukommelsen. Så det er ikke noget, du skulle huske dig til. Men underbevidstheden, den ligger inde med alle de her oplevelser, du nogensinde har været igennem. De ligger lagret. Kan de komme med nogle urealistiske tanker? Jeg mener noget, hvor der ikke passer i et menneskeliv. Har du hørt noget underligt? Jeg har haft et par enkelte stykker, som ryger til tidligere liv, som ryger længere tilbage. Ja. Det har været det er egentlig sjældent, at de gør det, men nogen, hvis de kommer ind, tit fortæller de mig, at de tror på tidligere liv, bare lige sådan, som jeg er klar over det. Så for mig er det fuldstændig ligegyldigt, eller lige meget, så længe det hjælper klienten. Ja. Har det noget til fælles, hvis du har behandlet indtil nu, lad os nu sige 50, 60, 70 kunder, kan du sige en sammenhæng mellem problemerne? Generelt med alle mine klienter? Ja. Ja, den grundlæggende... Mest grundlæggende, det er, at jeg ikke er god nok, som jeg er. Okay, så den oplever jeg, at den ligger grundlæggende hos alle. At de ikke føler sig... De ikke føler sig gode nok, som de er. God nok. Dybt, altså, det ligger også under angsten, det ligger under uroen, det ligger under det hele. Det er ikke sikkert, det er det, de kommer med. Det er ikke sikkert, det er det, vi tager mest højde for. Det, jeg ville spørge, det er... den ene ting, det er, at man føler sig godt nok i sin egen verden. Det ene ting, det er, at man tænker på, hvad andre tænker på. At man er god nok i andres øjne. Hvorfor en af den er mest vigtigt hos patienterne, tror du? Jeg tror, det de tit siger, når jeg spørger, hvordan jeg vil gerne have det, så er det, at jeg vil gerne føle mig god nok, lige meget hvad de andre tænker. Okay, så er det i deres eget verden, i deres som egen mor, verden. Som kvinde, som kollega, så er det de ikke... Ja, og det er ikke altid, de siger det til at starte med, men når jeg sådan går til dem og siger, men lige meget hvad du gør, vil du andre kunne sikre dig, at andre folk kan lide dig, som du er. Det kan jo aldrig lade sig gøre, fordi der er så mange mennesker, du kan ikke regne ud, hvad de tænker. Man kan ikke alle mennesker. Så derfor, når de sådan når ind til den der med, jamen, okay, hvis jeg bare kunne føle mig god nok, som jeg er, lige meget hvad de andre tænker, wow, det vil jeg gerne. Ja. Den måde, du behandler, tænker jeg på, at det kræver en del tillid. At man lægger der, og ikke helt bevidst, hvad man siger, og hvor langt kan man gå tilbage i sine egne tanker, og udleve sig selv på en måde i ens livs historie til dig, til et fremmed kvinde. Det kræver en del tillid. Det kræver rigtig meget tillid. Jo. Hvordan har du det med at komme så tæt på folk? Jamen det har jeg det enormt nemt ved. Også fordi... Kan det være hårdt nogle gange? Ikke med hypnoterapi. Men jeg tror også, fordi jeg går ikke ind i deres historier. Det er jo tit, når man sidder og snakker med folk, og de selv udleverer deres historie, alt det skrækkelige, været ude fra i deres barndom. Det er jo tit det, der kan være svært, hvis du hopper ind i deres historie og gennemlever det samme, som de gennemlever. Så kan det godt være svært at være behandler. Men det er ikke det, jeg gør. Fordi deres historie, det er noget, de har oplevet, og det er over. Ja. Så jeg går ind og får fat i kernen af, hvor... Hvad har der været årsagen til, at det hele er sat i gang? I deres voksenliv, kan man sige. Ja, tit i deres barndom.
når der er sket i barndom, men den effekten eller påvirkningen kommer senere i livet. Ja, men tit det der med, hvis man nu som lille barn, hvis nu kommer tilbage til hvor de som 2-årige har oplevet, at mor og far har slås midt foran dem på stuegulvet, eller skændes eller et eller andet. På lille barn på 2 år kan de sagtens få opfattelsen af, at det betyder, at de ikke kan lide mig, eller jeg er ikke god nok, eller jeg er forkert. Den følelse kan blive lagt ind i underbevidstheden, som en oplevelse af, at det er utrygt at være i verden, eller et eller andet. Den oplevelse tager de så med videre i deres liv, og den forstærker de helt ubevidst i alle situationer, de møder, som minder om det. Så derfor i et voksenliv kan de komme ind og være fuldstændig utrygge, eller bange, men dybest set har det jo ikke noget med deres voksenliv at gøre, men det har noget med en oplevelse, de havde, da de var helt små. Okay, i deres barndom. I deres barndom. Så det er den fornemmelse, eller det er den årsag, vi går tilbage og finder i hypnoterapien, og heler det, og giver dem det, de virkelig havde brug for dengang. Har du selv prøvet det? Hypnoterapi? Ja. Det har jeg prøvet en 5-6 gange, tror jeg. Hvordan var det? Jeg synes, det er en fantastisk tilstand. Ja. Fordi du ryger ned, og tankerne forsvinder væk. Du kan ikke sådan, du ryger ned i sådan en drømmetilværelse, hvor det er jo rart at være i. Har du gjort det for at være prøvende, eller for at blive behandlet? For at blive behandlet. Kan du også behandle dig selv, hvis der var? Ikke med hypnose på den måde. Jeg kan sige nogle selvbekræftelser til mig selv. For det, man gør i hypnose, det er jo at lægge nye overbevisninger ind, eller nye tanker ind i klientens sind. Så de får nye følelser i deres krop. Så det kan jeg sagtens gøre med mig selv. Fortælle mig selv nogle positive bekræftelser. Det lyder sådan lidt underligt i min verden, at man kunne snakke så fornuftigt med sig selv, kan man sige. Men det er jo muligt, som du siger. Jeg tænker på, kan man behandle sine nærmeste, mor, søster, veninde, dem som du kender deres livshistorie, eller har måske allerede klar over den kerne, som du skal tage fat i. Kan du behandle dem alligevel? Ja, det har jeg. Selvom du kender dem ret godt? Ja, jeg har behandlet en del mennesker, som er tæt på mig. Vil det betyde noget, at du kendte deres historie? Nej, det har jeg ikke noget at sige. Kan du forklare lidt? Jeg tror, det er igen, fordi det er ikke historien, jeg angriber. Det er ikke deres livshistorie, jeg tager fat på. Det er de følelser, der forstyrrer dem i deres liv. Deres tilstand, det der gør dem kede af det. Så det er ikke så meget selve historien omkring. Så derfor er det lige meget, om jeg kender deres historie eller ej. Okay, så det kan godt være noget helt andet, der har sat det i gang, som du ikke kender? Næsten altid noget helt andet. Og det er også lige meget, om det er klienter, jeg kommer ind, som jeg ikke kender, eller det er tætte. Det er tit, det er også derfor, jeg aldrig går ind og leder efter årsagen, mens vi snakker, fordi at jeg ved, det er meget, meget sjældent, at det er en årsag, som vi er bevidste om. Ja. Hvad dine kunder, hvad behandlingen er, hvad hypnoterapi de ved det? Ja. Når de henvender sig til dig? Ja, de fleste kommer, fordi de er blevet anbefalet af en, der har været hos mig. Ja. Men der er nogen, der kommer og har en eller anden forestilling om, at eller de lige skal vide, jamen er det det samme som dem, der er senehypnose, som blev lavet til en ged eller en høne eller sådan noget. Fordi for mig, når du nævnte det der med 10% og 90%, det er ret interessant. Ja. Jeg vidste selv ikke, at vi bruger kun det 10%, og den 90% er jo de underbevidsthed, som du siger. Så hvis jeg var kunde hos dig, så vidste jeg ikke lige det her. Er det så mange, det er ligesom mig, der ikke ved? Ja, jeg bruger altid lige noget tid på at fortælle, hvad det går ud på. Ja, hvad går det ud på? Ja. Og det jeg også fortæller mine klienter, det er, at med den tilstand i hypnose, det er jo lidt den samme tilstand, børn er i, indtil de fylder 5-6 år. Ikke at de render rundt med lukkede øjne i hypnose, men deres bevidste del af sindet er ikke udviklet på samme måde. Så derfor er tilstanden jo så genkendelig på mange måder. Det er også den samme tilstand, du er i lige inden du falder i søvn. Det er jo bare en tilstand, hvor du ikke tænker så meget. Får du nogle tilbagemeldinger fra dine kunder? Hvor meget har det, eller opfølger du på din behandling? Hvor meget har de fået ud af det? Ja, det er det, jeg gør. Jeg giver altid folk en ny tid, når de er hos mig. Ja. Som de hver en tid kan aflyse, hvis alt er, som det skal være. Så folk aflyser hos mig, når de oplever, at deres problem er løst. Så bare der får jeg altid en tilbagemelding. Så er der tit, jeg mailer til folk efter nogle måneder for at høre,
hvis det nu var det en, der var det inde, fordi de var bange for at komme ud og flyve, eller var bange for at gå til eksamen, eller et eller andet. Så tit mailer jeg for at høre, hvordan er det så gået. Og så der har jeg altid fået positivt tilbage. At de har fået det bedre? Ja, at de har fået det bedre, at de har været til eksamen uden at blive bange, eller... Hvor mange gange skal man være hos dig for at få det bedre? Er det så meget svingende fra 1 til 1, eller er det nogle faste 3 jeg gange, 4 gange? Jeg plejer at sige 3 gange er det optimale for de fleste ting. Men jeg har også folk inde kun 1 gang, og der er folk inde 4. De fleste, dem som er inde flest gange, det har været sådan 6 gange eller sådan noget. 6 gange? Ja. Den mindste kan det så være 1 gang selvfølgelig? 1 gang, ja. Og den højeste er så 6 gange? Ja. Hvor meget koster det? Jamen, jeg har sådan en pakke, som hedder 3 gange for 3.000 kroner. Ja. Ellers koster det 1.250 per gang, hvis man vælger kun 1 gang. Så koster det 1.200 kroner? 1.250. 1.250, ja. Jeg tænker på, at du snakkede om, at du kan gå tilbage helt til længere end barndom, kan man sige, i foster. Ja. I maven. Er det så ikke lidt sjovt at høre på de historier? Jo, kan du sammenligne med dine egne, kan man sige, eller hvad? Med min egen historie? Ja. Med foster? Er det genkende nogen? Nej, fordi jeg kan ikke huske noget meget fra min egen barndom. Er det så forskel fra den ene? Men det sætter rigtig mange ting i gang i forhold til mine egne børn. Jeg har jo små børn. Du har 2 børn? Jeg har 2 børn. Ja. Hvor mange folk, der ryger tilbage i et midt om natten, for eksempel, hvor de vågnede op og har haft mareridt. Og små børn kan ikke skille mellem mareridt og virkelighed. Hvis de så har haft nogle forældre, som ikke er kommet ind og trøstet dem, eller ikke fortalt dem, at det bare var en drøm, eller givet dem det, de har brug for, så kan sådan noget jo sætte sig. Så sådan en viden har jeg jo med i mine egne børn, at jeg ved, hvor lidt der skal til, for at ting sætter sig fast hos folk. Hos børn i hvert fald i den alder? Ja, i den alder, ja. Er du så blevet mere opmærksom på dine egne børn i dag, efter at du har lært det her ting? Jeg både med hypnosen og det, jeg lavede tidligere, så er jeg opmærksom på at få ryddet op i deres fortolkninger. Ja. Jeg kan se på dem, når de fortolker et eller andet, eller hvis de tager et eller andet. Jeg kan hurtigt se, hvis jeg nu siger et eller andet, som kan misforstås. Børn forstår jo ikke sarkasme eller ironi. Ja. Hvis jeg siger noget, der minder om det, så kan jeg hurtigt se på mine børn, om de begynder at fortolke, eller hvis de hører det på en anden måde, end det, jeg mente. Ja. Jeg tænker på det i børneverdenen, det er så en ting, at det man oplever som voksen. Ja. Hvis jeg siger til dig, en skilsmisse starter jo en hel masse ting hos en kvinde i voksen alder. Der kan starte en hel masse. Ændring i økonomi, ændring i følelser, ændring i bolig, i mange ting. Hvis man får problemer efter sådan noget, eller man bliver fyret, mistet arbejde, eller mistet mor og far, eller sådan noget, kan man også havne hos dig som kunde? Der har flere i sådan nogle kriser. For min erfaring er, at der er forskel på, om man tager en skilsmisse som en kæmpe krise, eller man tager en skilsmisse som en mulighed for noget nyt. Og det, jeg tit oplever, når folk kommer ind i kriser, det er, at det vækker noget gammelt i den. Alligevel er det noget fra barndom. Der er altid noget, der vækker noget gammelt op i den. Hvis man ser, jeg kan sagtens møde 2 kvinder, hvor den ene har været udsat for skilsmisse, dødsfald, fyringer, og som er fuldstændig nede i kulkælderen. Og så er der en anden kvinde, der kan opleve akkurat det samme, men som, okay, så prøver jeg bare noget nyt. Okay. Og det for min erfaring er, at der er forskel på, hvad det vækker i den, i hver især. Så derfor har jeg tit folk inde med sådan nogle problematikker. Du mener hos deres barndom? Ja, barndom i deres tidligere. Der har ikke noget med den opdragelse, man har fået at gøre? Også det, jeg gør her jo. Stemninger i hjemmet. Ja? Ja, det er rigtig meget at sige. Altså det jeg er interesseret i at høre, det er, at nu kan jeg høre dig, du snakker meget om den påvirkning, man kan blive i barndom. Som på et eller andet tidspunkt i voksen alder kan komme ud i sig. Det kriser, man får, som jeg nævnte til dig, i voksen alder. Den reaktion, man viser efterfølgende, har det også noget med ens barndom at gøre? I den grad, ja. Jeg tror, det meste har. Det er meget interessant.
Jeg tror, det meste kan man lede tilbage til de første 5-10 år i ens leveår. Det er min erfaring, at lige meget om folk kommer ind med sorg over, at mor hun er død, eller et eller andet. Ikke at det ikke er naturligt at sørge over, at mor hun er død, men der er forskel på, at man sørger og tænker, hold op, hvor jeg elskede hende, nu skal jeg videre i mit liv, men hun lever videre her, end at sørge over sin mor, og så gå fuldstændig i stykker. Ja. Og der oplever den sorg, som de så kan fylde rigtig, rigtig, rigtig meget, at den sorg, når de så er i hypnose og går ind i den her fornemmelse af sorg, at det så leder tilbage til en morfar, der døde, da de var børn, men der er ingen, der fortalte dem om, hvad skete der dengang. Ja. Og der oplever jeg, at når det så blev helet der, hvor det hele startede, jamen, så går de ud med en anden lethed. Men det er jo ikke noget med at fjerne sorgen, eller fjerne tabet. Nej, men det er bare det kan man ikke fjerne. Det kan man ikke fjerne. Men mere, at de lever videre i deres hjerte på en smuk måde, eller på en kærlig måde. Hvor de kunne leve med det. Hvor de kan leve resten med det. Af deres liv. Ja. Hvem har været den yngste kunde, og den ældste? Den yngste har nok været 7 år. 7 år? 7. Det var et barn? Det er barn. Ja, jeg har haft enkelte børn inde gennem tiden. Og den ældste? Ja, hvad har hun været? Jeg tror, hun var 70. Ja, så det er aldrig for sent at søge hjælp, kan man sige, hvis det er noget, der piner en eller irriterer en mentalt, så kan man da søge hjælp. Det jeg oplever, når nu er det så kvinder, jeg har haft inde i de der 60-70 år, det jeg oplever, at hvis de aldrig før har arbejdet med deres sind, eller forsøgt at se tingene på en anden måde, så kan tingene sidde så godt fast, at de er enormt svært ved at give slip i en hypnosetilstand. Jeg hørte på et tidspunkt, at det er godt, hvis man kunne lave en fitnesscenter mentalt, hvor man kunne dyrke finde de styrkepunkter mentalt og blive ved med at holde gang i dem, fordi man hører meget, at man går og leder efter en perfekte krop. Ja. Så hos dig kan man måske få ikke den perfekte, men i hvert fald en god, sund mentalt. Ja, lethed. Lethed, ikke? Ja. Er du glad for dit arbejde? Jeg er rigtig glad for det. Og du kan leve af det, og have det godt som mor. Og behandler, kan man sige. Ja. Hvor er du hen om 10-15 år? Hvis du tænker på dit arbejde, vil du stadigvæk blive ved med det, du gør? Ja, men jeg har en drøm om at lave noget. Jeg kan godt tænke mig at lave et retreat-center, et sted, hvor man er afsted i længere tid ad gangen. Ja. Og så vil jeg rigtig gerne lave noget, hvor der er flere med ad gangen. Okay. Hvor du behandler flere patienter ad gangen? Ja, eller laver hvor jeg bruger noget af mit gamle, det jeg har lært i USA, men hvor vi er sammen, hvor der måske er 30 i gang. Er det det, der hedder gruppeterapi eller sådan noget? Ja, det kunne man godt kalde det for, men ikke sådan decideret terapi som sådan, men mere, hvor man jeg ved det faktisk ikke, men hvor man sådan er sammen, måske i en uge ad gangen. Ja, okay. I længere tid? I længere tid, ja. Hvor man laver en enorm ændring i sit liv på en uges tid, for eksempel. Man ser sig selv i forskellige sammenhænge. Det er da meget interessant og god idé. Ja. Det skal du i gang. Det skal jeg nemlig. Men det er jo meget interessant at høre på dit arbejde, og det du kan, og det er meget imponerende, synes jeg, at man kan arbejde med en sind og mentalt så godt. Så det kan godt være, at jeg skal bestille en tid hos dig, bare en skade her, for at sige, hvad er det? Man får det, jeg er sikker på, at man får det bedre, i hvert fald. Får rørt ved noget i ens mental, man ikke har været klar over. Ja. Jeg siger mange tak til dig, at du deltog i programmet, og sige tak til jer seere, der har været sammen med os. Og I kan høre, hvor interessant det var, og hvis nogen af jer, der sidder foran en skærm og tænker på, hende skal jeg kontakte, så Linda, vi får dit telefonnummer som tekst under fjernsynet, og håber på, at I har fået noget ud af det, og vi ses næste gang. Tak.